På toppen af Fyn, ikke langt fra Odense centrum og lige ned til Fyns mest populære badestrand, ligger Hasmark Strand Camping. Noget af det første, man ser op ved indgangen, er den store vikingeborg, hvor der blandt andet er reception og restaurant. Her er også en af de 6 legepladser, og det er selvfølgelig en vikingelegeplads med et vikingeskib og en svævebane. Noget af det, der er hyggeligt, er at tage med Thor-Expressen rundt på campingpladsen, og det lille tog kører hver dag i hele højsæsonen. Det store udendørs badeland er fyldt med action for både store og små. Fra terrassen er der 3 store rutsjebaner. Her er der fart på, inden man ender i det store bassin. Og vandet, det er selvfølgelig opvarmet. På campingpladsen er der både indendørs og udendørs badeland. Og der er også rutsjebaner i flere forskellige størrelser. Så ja, her er altid sommer. På Hasmark Strand Camping sættes børnefamilien i centrum. Der arrangeres en masse spændende aktiviteter. Det kan for eksempel være med ansigtsmaling som her, eller besøg af en tryllekunstner. Det er altså ikke noget Danmarksmaleri. Der mangler en hvid streg. Valhalla er campingpladsens store festsal med egen bar. Her er et loungeområde, hvor der hygges og snakkes efter en dejlig dag. Og i Valhalla afholdes der også børnediskotek og livekoncerter. På Hasmark Strand Camping er der altså alt, hvad der skal til, for at det bliver ferien, man aldrig glemmer.